på nisser. Og det er sikkert nok, fordi de ikke har set beviser, men de findes. Det har jeg nemlig fået fortalt. Selvom man ikke kan se dem, er der nisser overalt. Nisser bor på loft og kælder eller i en lade. De kan lide at lave skæg og sjov og måske lidt ballade. Er man nissemand i Grønland, ja, så er man solgt, for der er sygelig, psyko-overdrevet nissekold. Særlig svært. Det tager vist bare et par 100 år at få det lært. Først så skal man lære, hvad en nisse kan og må. Og så skal nissen have en fjollet nissehue på. Der findes nissemand og nissekoner, nissedreng og piger. Nisseøl og nissehuer, nissedrillerier. Går nissen ikke i grød, så går han op i en spids. En nisse, han finder sig. Der er ikke noget... Hallo? Der er ikke noget... Ingen tvivl, man har det godt som nissemand. Så længe der er grød og juleøl i nisseland, er der faktisk ikke noget, som en nisse ikke kan. Øjeblik. Jeg skal lige ud og nisse med min nissemand. Der findes nissemand og nissekoner, nissedreng og piger. Nisseøl og nissehuer, nissedrillerier. Går nissen ikke i grød, så går han op i en spids. En Mangler noget nisse, brød? han Hallo? finder sig Brød? ikke Der i mangler noget brød. nis. Jeg skal have noget brød. Hallo? Hallo? Jeg skal bruge brød her. Hallo?